Så velkommen. Det er så del 4. Jeg har et rod her med alle mine kameraer her. Morpo TV fylder 6 år i dag. Jeg er ikke kommet så meget videre. Del 1 og 2 kan jeg putte offentligt nu. Del 3 online. Jeg skal lige have opladt det her Canon kamera også. Klokken er 9:15. 10:10. Jeg har tænkt på at lige komme afsted og komme ud. Bare for at optage noget. Det er jo Morpo TV's 6 års fødselsdag. Så kan man bare komme ud og optage et eller andet video, inden det bliver alt for varmt. Det er der nok allerede nu, men inden du bliver meget varmere. Nu putter vi simpelthen del 1 offentlig. Og jeg har altså ikke forberedt på noget til dag. Jeg beklager meget, og jeg har ikke lært at edit mit video nu. Så jeg optager bare et eller andet mærkeligt. Men nu er så del 1 og 2 er offentlig. Del 3 uploader nu. Og det her er del 4. Jeg har tænkt på så lad det her opladt her. Jeg har prøvet måske muligvis at optage noget på det her, det ved jeg ikke. Men jeg plejer at gøre det en gang om året. Det er mit gamle Olympus etc. Det er Morpo TV. Det har så holdt strøm næsten et år, men jeg tror måske, jeg har ladt det op for over et halvt år siden. Men nu lader jeg det lige op nu. Kan være, at jeg optager noget mere for sjov skyld. Det her lader jeg har på at optage nu, det lader jeg op nu, står blikker her. Og her har jeg opladerkablet til mit Canon. Det kan jeg vel sætte til. Bag der, hvor min støvsuger sidder. Det kan jeg gøre bag på gulvet her. Og jeg mener, jeg har et stik her på bagsiden her. Det har jeg. Det er der, hvor min støvsuger er simpelthen ledet stik her. Nej, det var dengang, jeg optog på min computerskærm, den her. Så kunne den her til kamera, kan jo ikke holde strøm 3 timer, så kunne jeg tage strøm herfra. Her kunne jeg tage strøm fra. Så kunne jeg lige over herhen til. Lad os prøve at lade det her op, og det er jo, jeg har jo lavet 5.000 videoer på det her. Stor del af Morpo TV er altså optaget med det her. Hvor er opladeren her? USB HDMI. Hvor var det nu, jeg opladede? Det gør jeg så hernede. Yes, det gør vi. Og så er noget... Men den er altså topstrøm. Den har ikke været ladt op. Jeg har optaget noget med det her videokamera et år siden. Så jeg har så bare ikke opladt det. Jeg synes bare, vi skal lade det stå her. Der er simpelthen skiftet. Men det har jeg så mit reservekamera. Det kan jo stadig bruge det her. Så jeg ved ikke, men det er stadig nok. Det er for gammelt lidt for, ja, for 2013-14 stykker. Det er modeller fra 2012. Det er sådan en gammel model. Nu lader den her op her. Den her lader op her. Yes. Det hele Morpo TV's kamerasamling her. Det er simpelthen det første Olympus SZ her. Som man kan se her. Det købte jeg den 13. november 2013. Det har jeg her. Det kan jeg se nede i her. Den her købte jeg for 400 kroner med porto. Det har jeg den her sæde her. Og men det gik et stykke, og 10 måneder efter kom defekten, der skærmen blev hvid. Jeg ved ikke, om I kan optage noget her. Vi kan prøve igen. Altså skærmen, når man åbner her. Det kan godt starte kameraet her, men skærmen er helt hvidt. Men man kan, den kan godt muligvis optage, den optager lige et par minutter, eller 10 sekunder, eller 2 minutter, så stopper den igen her. Yes, velkommen. Velkommen til Morpo TV. Jeg ved ikke, om vi optager live for det her kamera-defekt, og jeg synes bare, det kan være sjovt at prøve at optage noget video. Jeg optager noget video her med mit DJI Osmo Action her. Klokken er lige ved at være 10, og jeg vil godt, det er jo Morpo TV's 6 års fødselsdag. Det er super flot vejr udenfor. Jeg vil gerne ud og lige optage noget video udenfor.
Og det vil de gøre nu, inden det bliver alt for varmt. Så jeg ved ikke, og jeg vil oplade mit gamle Canon-kamera her, som jeg også vil optage på, for sjov skyld. Og her er det der Olympus. Jeg ved som sagt ikke, om vi optager eller ej, og jeg vil ikke bare lave en video. Hvis vi nu optager, så gider jeg ikke bare lave videoklip på 45 sekunder, så jeg bliver nødt til at bare sidde og snakke lidt. Men klokken den er 10 minutter i 10. Og jeg vil prøve at gøre mig klar til at lige gå ud for, så vil jeg lige lade det her være nu, fordi jeg er så også lige vågnet 20.09 eller sådan noget. Jeg sidder i 30 grader varm lejlighed hele ugen nu. Jeg har ikke været ude rigtig mange dage. Jeg tror, det er så snart en uge siden, jeg har været ude sidste torsdag. Jeg var ikke ude sidste hele weekend, var jeg slet ikke ude både lørdag og søndag. Jeg tror, det var så fredag, jeg var ude sidst, måske. Det er en uge siden, jeg har været ude, og det har været mit fantastiske flot vejr, så det er åndssvagt, jeg ikke har været ude, men jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen. Jeg kan selvfølgelig gå derhen, hvor jeg plejer at gøre, ned til Frederiksdal Kano Lining, så det vil jeg gøre. Simpelthen fordi det er Monko TV's fødselsdag. Nu vil jeg stoppe videoen her, jeg ved ikke, om den virker. Yes. Jeg ved ikke, om den optog eller ej, men det finder jeg ud af, når jeg tager hukommelseskortet ud her. Og ved du hvad, jeg vil putte den her linse på her også. Yes, nu vil jeg lade det her være, fordi nu er jeg lige vågen. Nu har jeg i over en time har jeg siddet og rodet med det her gamle kamera her. Og kan også optage med det her. Vi optager med det hele, det gør vi så ikke nu. Og det her virker også, men det er ikke nogen, jeg har sådan rigtig har optaget noget med. Så, men de, jeg ved ikke, opladeren til det her, det må så være den her. Det må jeg finde, jeg tror det er opladeren, der er her. Yes. Men ved du hvad, nu tror jeg, at jeg skal gøre mig klar til at gå ud. Simpelthen bare lige for at komme ud og optage noget video, inden det bliver klokken 10, inden det bliver alt for varmt. Yes, kan I have en god dag også? Yes, godt.